Andreas, Mikkel og Sonny! Kom her! De her fire skal nu fortælle en historie til jer. Men de skal ikke bare fortælle. Det bliver sådan, at jeg kommer til at sidde hernede med den her røde kugle. Og hver gang jeg peger på en, så er det den person, jeg peger på, der fortæller historien. Når jeg så skifter, skal den næste fortsætte. Radiatoren springer i luften. Det hedder vores historie. Radiatoren springer i luften. Og det er den historie, I skal høre nu. Hør godt efter, fordi er I klar? Radiator springer i luften. Det er overskriften på historien. Okay, vi starter historien her. Der var engang en radiator, som blev skruet alt for meget op. Og den kunne rigtig godt lide at blive skruet. Den blev skruet så meget op, at lige pludselig overophedede den. Jeg har trykket en lille fint. Men kvinden, der sad ved siden af, undrede sig over, at den sprang i luften. Og derfor ringer hun efter sin mand. Og manden, han kom og ikke med hjem, fordi han var på druk på Valby. På Valby station. Og derefter kom han til København, hvor han skulle drikke videre med sine venner. Og snakke om, at konen havde ringet på grund af radiatoren. Men han tænker, fuck det, jeg bliver her. Sammen med sin elsker. Og gik på Christiania. Og røg en masse tjern. Ham og elskeren, efter de har røget af tjernen. Begyndte de at... Ej, der røg godt ud, det var efter, efter de første havde røget... efter de første havde røget tjern, det var kommet til, ja. Kom de til at gå lege på hotel. På Istergade. Hvor han besluttede sig for at gemme knippe en luder. Som var rigtig billig egentlig. Og ja, hun var meget billig, så hun godt kunne ikke kåne per sekund. Men hun var så heller ikke så dejlig ren, så... Hun lugtede lidt af gammel ged og... Og fisk. Og alt muligt slags. Ja, der røg med en, så skal vi have en lektion lige til hjemme. Ja, lad os få den afgjort. Hun lugtede lidt af fisk, var det sidste i hjemme, så vi fortsætter os. Nede fra havnen. Men der kom en gammel fisker forbi. Og synes hun duftede så dejligt den hjemme. Og hun duftede lidt af makrel, krebs og alt muligt andet. Men han tænkte, hun mangler der lugt. Hun mangler der lugten af... Af urin. Så han tissede ind på maven. Ja, jeg tror vi stopper der. Der er to vinder. Han skal gennem på 2 minutter foran, så jeg sætter nu også. Godt, det er godt. Det er godt. Jeg skal lige på stopperen, og så får han... Ja, du skal... Du har 2 minutter. Værsgo. Har du været fed? Giv ham lige en hånd til at starte. Hvordan går det? Det går okay, sådan. Hvordan... Du har jo rigtig mange... 5 sekunder tilbage. Kommer det sidste bud? Hvad er det, den værd? Køkkenhjælper? Årh, det er jeg tæt på! Hjemløs. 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 Nej. Røde Kors? Har vi det aller sidste bud, når du er inde i køkkenet eller hvad? Det er du ikke med på. Hvor, hvad laver du der? Mad til... Mad simpelthen kok. Morten. Ja, giv mig nok! Men vi sender nu en ny uden på døren. Det bliver Chris. Du ryger på døren. Værsgo, Chris! Go, Chris! Og den næste lille øvelse her, der skal... Der bliver Chris en, der skal holde en kendt person, der skal holde en pressemøde. Journalisterne, de sidder herude klar til at stille spørgsmål. Men ud fra de spørgsmål, de stiller, skal han gætte, hvad det er, han er for en kendt person, og plus komme med en udmeldelse. Så har vi en kendt person. Hvem kunne det være? Okay. Ja, okay. Jamen, og husk, at man ikke ender ham med mere højst så her kommer han. Værsgo. Ja, så.
Velkommen til min pressemøde her i dag, og vi har en masse spørgsmål til jer. Den har faktisk ikke set til længe. Hvad med alle de der fremmesager på vej med børn? Hvad siger du til den tiltag? Jeg elsker børn. Ja. Hvorfor kaldte du din sted for nævlæg? Nu har jeg en kæde. Ja. Var det piller, du tog for at blive? Nej, det var så. Jeg satte mig i noget mel, så... Ja. Hvordan er det, at man giver den præske statter? Var. Var. Er det? Var. Ja, det er det. Nå, ja, det er usikker. Nej, ikke. Er der spørgsmål? Ikke nogen. Er der spørgsmål her? Hvordan er det at være så hvide krødder? Det er faktisk et svært spørgsmål, men jeg elsker det faktisk lidt. Ja. Så er din næse nu til rigtigt. Nej, det er jo filmtræk, så... Ah. Det er noget. Hvordan er det at have en næse, der er så spids? Lige knogle med leder over. Okay. Ja, næste. Ja. Jeg hører, at du har været rundt tre koncerter i Sverige i Danmark. Hvordan var det? Det gik okay. Det kan jeg ikke huske, jeg var for fuld den dag. Har du fået en lille? Ja. Har du nogensinde tabt en baby ud over en altan? Ja, nu når du siger, så har jeg faktisk. Ja, hyggeligt. Er du, kan du ud på, hvem du er? Ikke. Jeg det ikke. Kris, brug hjernen. Herover. Hvordan lærte du at gå baglæns? Du gættede det, så jeg lærte at gå baglæns. Lidt nok sådan her. Må jeg lige sikre dine tricks, du gør? Jeg har fået guds skyld, da. Du må røge mod publikum. Lærte du baglæns? Ja! Sonny og Johnny, I er de to, der skal dyste i et eller andet, man kan lave inden for hjemmes fire vægge, inden i køkkenet, til fjernsyn. Hvorfor går han ikke mod? Nå, det er for at tælle fjernsyn. Han er jo på gammel arrestation, så han har ikke nogen fjernsyn. Nej, selvfølgelig. Det er det, jeg har lyd på. Tak. Jeg kan hjem lidt. Nej, kan ikke se noget? Det tager også tid. Skal vi pause her? Ja. Jeg synes, en pause. Skal I nu jeres relator? Hvis I kigger i det til området, så vil I kunne se, at han ikke har så langt ned til brillerne endnu. Hvis vi lige vender billedet om. Vend billedet om. Mange om. Så vi kan se. God brønder, vi kan se. Men han har så hårdt ryg. Så han har svært ved at komme ned til brønderne. Ja. Hans ryg, den har svært ved at bukke sig ind. Ja. Og Sonny har svært ved at komme op, da han har fået sine briller. Og Johnny begynder at hjælpe ham. Det er da gentleman sport. Ja, det er gentleman sport. Men nej, hvad sker der? Sonny prøver at sabotere Johnnys fjernsyn. Jeg sagde fjernsyn. Sabotere fjernsyn. Og Johnny begynder at åbne munden, fordi han begynder at savle over det hårde, når han siger. Nej, hvad er det? Han siger tennishoppen.
Og vi tror, han er jo også kommet med. Hej! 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 Vi skal have her. Vi skal have en ekspert i et eller andet. Det kunne være dig, Chris. Du kunne godt være ekspert i et eller andet, det ved jeg, hvad jeg er bagefter. Og Cecilia, du kunne være interviewer her i vores lille ekspertinterview. Og så er det jo sådan, at I sidder der med nogen nede bag, og måske ikke helt kan høre, hvad der bliver sagt. Så derfor så får vi en... Og så gør vi det, at vi lader en døvetolk. Ligesom tolke, hvad der sker, så det kommer nogle, det bliver døvetolket det her foredrag. Så der har vi vores døvetolk her. Nu skal vi lige have fra jer et eller andet emne, som han kan være ekspert i, og det skal være noget som... Bildæk. Bildæk, ja. Skraldespand. Han er ekspert i bildæk. Hej og velkommen til. Vi har en ekspert i bildæk her i dag. Jo, goddag derude. Jeg er ekspert i bildæk. Ja. Okay, vi har nogle spørgsmål til dig i dag for at finde ud af forskellige ting. Har du det? Ja. blandt andet, hvorfor valgte du ekspert i bildæk? Hvorfor? Jamen, det er fordi, at jeg godt kan lide alle sorte gummi. Du ved, jeg kan allerbedst lide vinterdæk. Fordi ja, de er dejlige, tykke, og så er der meget gode mønstre i. Jeg elsker gummi. Okay, hvilken slags bildæk, er det noget med, at din bildæk skal passe til en speciel bil, eller kan man bare købe ud og købe bildæk? Det er, ja, altså vi har lige fået fremstillet nogle nye på vores fabrik også. De kan holde hele vinteren igennem, og noget sommeren, vil vi sige normalt. Men altså, så meget er der jo ikke i det. Ja. Er det gummi slidt? Er det sjovt at ride? Kom til Gunners! Nej, det ved jeg ikke. Kom an, kom og skide. Yes, sådan! Yes. Yes. Skal vi lige give et stort bifald til Danmark? Bravo!